Ditte Young var ikke klar over, at hun havde evnen til at kommunikere med dyr, men gennem tiden havde hun udviklet evnen. Vi mødte Ditte ved Følle Strandgård, og vi spurgte Ditte om, hvordan hun gør. Alle dyreejere jo selv kommunikerer med deres dyr. De taler jo til deres dyr. Forskellen er bare, om man taler til dyrene, eller om man taler med dyrene. Og når man taler med dyrene, som jeg gør, eller kommunikerer med dem, så er det en energiudveksling, der sker, som består af billedoverførsel. Ligesom hvis jeg siger til dig, forestil dig dit køleskab derhjemme, ikke? Så kan du godt se dit køleskab for dig. Ja. Nu skal du åbne køleskabet. Hvad er der inde i lågen? Hvad ligger der på hylderne? Ikke? Sådan nogle billeder. Og så er det tankeoverførsel. Jeg får en sætning ind i mit hoved, hvor jeg så har trænet mig selv i de sidste 19 år nu til. Det er altså ikke mig, der er skizofren. Og så er det empati. Udvidelse af de empatiske evner. Så der er også en følelsesmæssig overførsel. Ja, men du kan godt høre dyrene inde i dig selv. Ja, det består så af de tre ting, som jo så giver mig en oplevelse af. Gud, den prøver at fortælle mig det her. Kan du mærke, at hjælper? Ja. Dygtig. Nu havde du en lille hund. Ja. Og der var noget med nakken. Ja. Hvordan kunne du klare det? Det er noget, der hedder kraniosakralterapi. Ja. Hvor jeg forviste. Det var faktisk ikke nakken, der var problemet. Det var bagbenet, der er blevet opereret i. Ja. Men så ser jeg så, at den får nakkesmerter og diagonalt over. Ja. Og det er en fornemmelse, jeg har. Jeg både ser det, og jeg fornemmer, hov, den er da låst op i nakken. Nu, Danny her, der står her, han er en rigtig dejlig legebarn. Ja. Der spørger hans ejer, Henriette, som er med i dag, hvad han tænker omkring nytår og fyrværkeri. Ja. Så viser jeg ham jo et billede af fyrværkeri, og så får jeg en følelse tilbage af sådan et billede. Og så fortolker jeg jo, han tænker, at det slår gnister nede foran hans hårve. Hvad siger dyrlægen til dig i relation til det, du laver? Altså, for han kan jo ikke det der, eller? Nej, og det er jo derfor, det giver mening at bygge den bro med de dyrlæger, så bygger bro med, ikke? Typisk så skal dyrlægen jo bare forblive dyrlægen, og jeg forbliver så hende der den alternative, ikke? Og typisk vil jeg gå ind og sige, jamen det jeg ser, det er et adfærdsmæssigt problem, der ligger til grund for, eller det kommer fra det og det og det og det. Det kan være forholdet til ejeren, eller hvad tænker den om den hundeflok, den så er i, eller er den tryg eller utryg, for eksempel. Og får jeg en eller anden fornemmelse af noget, der er i kroppen, så siger jeg det. Men der er det der, det så giver god mening at have en dyrlæge med til råds. Fordi dyrlægen må så gå ind og skabe evidens for det her, eller så man undersøge hunden. Men er det så rigtigt, det jeg fornemmer for hunden? De, der er travlt. Nu skulle hun kommunikere med en dressurhest. Og man må sige, hej Anders. Og er han dressurhest, eller hvad? Ja. Og hvor gammel er Anders? Han er 5 år og bliver 6. Nå, nu kun 5 år. Og hvad skal jeg hjælpe med i dag? En halv times telepati og en halv times kraniosakralterapi, ikke? Ja. Og der tror jeg, der er noget hen til dig i, hvor vigtigt det er for ham, at det er dig, der beskytter ham. Ja. Det er ikke omvendt. Ja. Giver det mening? Ja. Altså, for det bliver jo meget sårbart, hvis det er, at du bliver nervøs. Hvem filen skal så beskytte jer? Så jeg tænker, at det handler meget om, at du stoler på dine egne evner. Ja. Og din egen formåen og kunde. Jamen, du mangler nok noget selvtillid, vil jeg sige. Altså, jeg vil ønske, du havde mere selvtillid. Er det okay at sige? Ja. Yes. Ja, det giver så god mening. Okay. Perfekt. Ja! Det var dig også. Jeg tak. Ikke ja. Ja. Det var aldrig, at jeg kom, jo. Nej, præcis. Nej, det er dejligt. Det er dejligt.